Hej, og velkommen til Bang & Olufsen Teknisk Forum BOTF her på YouTube. Tada! Det her, det er faktisk studie 0,5, kan vi kalde det. Det er halvt færdigt. Jeg arbejder ihærdigt på at få det færdigt, men som I kan se, så sker der lidt. Forhåbentlig ser det også okay ud. Og i dag, jeg vil faktisk bare lige invitere jer herind hurtigt, fordi det skal ikke handle om noget studie eller noget som helst i dag. I dag skal det handle om Beo Sound Shape. Der er rigtig mange derude, som kender min holdning til Beo Sound Shape og ved, hvad jeg synes om den. Og der er rigtig mange, der er bekymret for, hvordan og hvorledes sådan en bandit den skal sættes op på væggen. Hvad skal man tænke over, og hvad skal man gøre for at komme i gang? Så det har jeg tænkt mig at lave en lille video om her i dag, hvor at jeg vil vise jer, hvordan den er opbygget i de forskellige moduler, der nu er, hvordan vi skal bruge Bang & Olufsens hjemmeside til at blive klogere, og hvordan vi skal downloade en installationsvejledning osv., hvis man selv vælger at sætte den op. Man kan også betale sig fra det og få sin lokale BO-butik til at sætte den op, og det er også en rigtig fin løsning. Men i dag vil jeg vise jer, hvordan jeg har sat den op, og hvordan min Beo Sound Shape den er bygget op. Så følg med! Og lige en sidste ting. Studiet her, som jeg er i gang med at prøve at bygge til det her BOTF YouTube-kanal. Bagvæggen hernede, den skal være, jeg tænker sådan lidt mørkeblå, meget mørkeblå og mat, så det ikke skinner igen. Så vil jeg gerne have sådan nogle lamper hængende. Sådan nogle spirallamper, som kan give sådan lidt hyggelig stemning herinde. Og så tænker jeg, at vi kommer til at få et rigtig, rigtig fedt studie. Måske noget BeoSound, hvad hedder sådan en? BeoLab 3000? Sådan nogle flade nogen, der kunne hænge et eller andet. Udstillingshalløj, så det kunne blive sådan lidt mere BO-agtigt herinde. Det tænker jeg kunne være rigtig, rigtig, rigtig fedt. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Men nu skal vi til Beo Sound Shape. Beo Sound Shape er jo moduler bygget, og det vil sige, at du har en Beo Sound, en tile med en Beo Sound Core, der er en tile med en forstærker, en amp af en art, jeg tror det er en, jeg tror de kalder det for en 8x80 watt klasse D forstærker. Hver forstærker kan trække 4 højtalere. Så har vi damperne, som er acoustic treatment til rummet. Jeg har valgt at bygge min shape ud med lidt flere akustiske damper, end man normalt ville gøre. Det har jeg gjort på baggrund af, at det her rum her runger rigtig, rigtig meget. Eller det gjorde det i hvert fald før. Det betød, at vi, når vi sad herinde og spiste, så efter 2 timer, så var man fuldstændig ør i hovedet. Vi blev nødt til at gå et andet sted hen og sidde. Det er faktisk blevet rigtig meget bedre, efter vi har fået shapen op og hænge. Og rummet er blevet meget mere, hvad hedder sådan noget, homogent måske. Det er i hvert fald rigtig lækkert at være i nu. Udover det, så er der minimum et sæt af højtalere, så du får 2 højtalere i en shape. Den mindste konstellation af en shape er 6 tiles, hvor du får en tile, hvor der er plads til strøm, en tile, hvor der er plads til en Beo Sound Core. Du får 2 højtalere, en amp og 1 damper, så vidt jeg husker. Hver højtaler er udstyret med en 5/4 tom basenhed. Den har en 3/4 diskant enhed. Forstærkeren bliver tilsluttet til Beo Sound Core med et USB-kabel. Og det USB-kabel gør, at coren rent faktisk finder ud af, at jeg er en shape og ikke en Beo Sound Core. Derudover så tilslutter du ampen med en Toslink-kabel, og Toslink-kablet går direkte fra din Beo Sound Core til ampen. Fra hver amp har du et kabel ud til hver enkelt højtaler. Som sagt kan hver amp håndtere 4 højtalere, men som minimum 2 højtalere. Ved 2 højtalere kan den kun spille i stereo mode, og det betyder, at du får en højre og venstre kanal. Kunne også bruges som bagkanaler til et surround setup eller frontkanaler til et surround setup, alt efter hvad man ønsker. 4 højtalere, så kan den spille stereo mode, den kan spille follow, som er hvor den spiller det samme i alle højtalerne, eller den kan spille band on the wall. Band on the wall, der vil den prøve på at placere sangeren i midten af lydbilledet, så vil den flytte
instrumenterne ud i siderne. Jeg har oplevet rigtig mange tidspunkter, hvor det giver sindssygt god mening, og det lyder virkelig fedt. Og andre tidspunkter lyder det knap så fedt. Med en gut som for eksempel Fink, hvor det er en mand, en guitar, der får du ligesom en rumklang ude i alle andre højtalere, og han står i midten. Det lyder ikke super fedt. Sådan noget som The Greatest Showman lyder helt eminent absurd fedt i Band on the Wall Mode, så det kan varmt anbefales. Men det er meget musikpræget, og det er DSP'en inde i maskineriet, som ligesom bestemmer, hvor hvad skal være i det her setup her. Beosound Core understøtter selvfølgelig MP3, VMA, AAC, ALAC, FLAC, WAVE, AIFF og op til 192 kHz i stereo. Og det er selvfølgelig 24-bit. Udover det har du Chromecast bygget ind, du har AirPlay 2, du har TuneIn, du har Bluetooth, du har Deezer, hvad hedder det, Qplay tror jeg det hedder. Men det er vist kun i udlandet, Japan eller sådan noget, hvor man har det. Eller Kina tror jeg det er, jeg tror ikke det er Kina. Qplay, Kina, who cares. Så den kan spille, og så har den selvfølgelig Network Link, og det vil sige, at den kan spille sammen med alle de andre produkter. Jeg ser jo Beosound Shape som et Link-produkt. Et Link-produkt skal forstås i den konstellation af, jeg sammenligner den med en Beosound 35, eller en Beolab 3500. Det er en højtaler, som der er et rum, hvor der bare er lidt musik. Det var i hvert fald sådan, jeg så den til at starte med. Da jeg havde to højtaler, det var det, jeg brugte den til. Det var ikke et produkt, jeg satte mig ned og lyttede på. Efter jeg har fået fire højtaler i, så må jeg ærligt indrømme, jeg har taget mig selv i flere gange og sat mig her ved spisebordet, og så bare gå i gang med at lytte til noget musik, fordi at jeg er virkelig fascineret af Band on the Wall og måden den her DSP den kan flytte tingene rundt på. Det er ret imponerende. Så det er ret fedt. Hvis man mangler bas i sin Shape, så kan man via Powerlink udgangen på Beosound Core tilslutte en Beolab 19 eller en Beolab 2 eller en Beolab 11, alt efter hvad man ønsker. Det er ikke noget jeg selv har prøvet. Jeg ville faktisk gerne prøve det, og går og overvejer, om jeg skulle prøve at sætte en til, bare for at se, hvordan man gjorde. Jeg mangler ikke bas i min Beosound Shape. Jeg vil sige, at jeg havde to højtalere, jo, der var ikke super meget bas i, men med fire højtalere, der var det ligesom om, at man fik den her lækre lyd tilbage fra Bang & Olufsen. Så 24 højtalere ville være dejligt, ja. Men fire højtalere vil jeg som anbefale som minimum til en Beosound Shape, hvis man skal sidde og lytte til den. Som linkhøjtaler, fint. To er mere end rigeligt. Stoffronterne fås i almindelig stof og i kvadratstof. Et udvalg af farver fra sort, grå. Jeg tror, at der er en af dem, der hedder Warm Taupe. Der er en af dem, der hedder der er Musk Green. Og der er alle mulige farver, og det er et fedt produkt at udtrykke så visuelt på væggen. Jeg ser det også lidt som et kunstværk på væggen, i stedet for at hænge et billede op. Men sådan er vi jo så forskellige. Man kan begynde at flytte lidt rundt på dem. Jeg vil da sige, her op til jul kunne det da være sindssygt fedt, hvis man kunne bygge sådan et eller andet nisselandskab, eller virkelig douchebag-agtigt. Men jeg synes, det var fedt. Jeg har prøvet at snakke med Skinny Play, men de har ikke nogen løsning til det lige nu. Så vi må holde os til BH's farver og sådan er det. Går du og overvejer at købe en Beosound Shape, så kan jeg anbefale to ting. Den første, det er, at du downloader BAO Experience-appen. Der kan du via Augmented Reality gå ind og placere den på din væg. Du kan tegne den, som du gerne vil have den. Du kan endda skifte farve på den også. Det er et virkelig fedt værktøj, så du kan se, hvordan den vil se ud i dit eget hjem. Når du har gjort det, så vil jeg anbefale, at du går på BAO's hjemmeside. Det gør vi her, Bang & Olufsen. Så går du ned under højtalere, og så skal vi ned og finde BAO Sound Shape. Den var der. Det her, det er et must, fordi at hvis ikke vi gør det her, får du den aldrig ind i din BAO-app, når du har købt den. Så hvis vi går ind og siger tilpas, start your design. Herinde kan du tegne din shape, som du ønsker, den skal se ud. Du kan simpelthen customize den, som du vil. Du kan også skifte farve på dem, som du kan se her. Hvis du gerne vil have noget, der ser lidt mere spacey ud. Muligheden for alle kvadratcoversne er der også, så man kan skifte til kvadratcovers, hvis man ønsker det. De er i lidt bedre kvalitet, og det er faktisk ret fede.
Ud fra din tegning, når du nu har tegnet din Beosound Shape, så kan du gå ned i den, der hedder Preview, og så kan du se, hvordan den ser ud på væggen. Under Sound vælger du. BO, de anbefaler, at i den konstellation, vi har lavet nu her, så skal der 4 højtalere til, der skal 4 dampers, der skal 1 amplifier i en Beosound Core. Hvis man vil starte ud lidt mindre og sige, at jeg vil gerne starte ud med 2 speakers, 6 dampers og en Beosound Core, så kan man også det. Prisen bliver selvfølgelig billigere, og det er sådan, det er. Hvis vi nu tager min shape for eksempel, og så går vi ind under mig, lå lige det der, Save Designs, så har jeg mit endelige design, som jeg gerne vil have, at min shape skal se ud. Den hedder 10.0, den kan I se her. Men som den ser ud lige nu, så hedder den spisestue, og det er det design, jeg har her. Farverne har ændret sig lidt, men det er jo sådan, som det er. Ud fra det her, der skal vi downloade. Nu er vi færdige med at konfigurere sådan, som vi vil have, den skal se ud. Så er der, her står der Download Design og Installationsguide. Det bliver vi nødt til at gøre, fordi at vi skal have designideet ind i BO-appen, så BO-appen ved, hvad det er for en shape, vi har. Og det er faktisk ret imponerende. Hvis vi downloader designet, så kan vi se her. Sådan her ser den ud. Rigtig fint. Vi downloader installationsguiden, så kan vi se, hvor det er, at højtalerne skal sidde. Vi kan se, hvor damperne skal sidde. Vi kan se, hvordan vi skal trække kablerne. Vi får at vide, hvad for nogle kabler vi skal bruge. Og vi kan se, hvor at amplifieren skal sidde. Så det fungerer rigtig godt. Så vi prøver lige at åbne den her. Her har vi Beosound Shape'en. Vi kan se hernede, vi har et design-ID lige her. Det design-ID er ret vigtigt, når vi skal til at tilføje den til vores Bang & Olufsen-app, fordi den gør, at den ved, hvor alle tingene sidder, og hvordan og hvorledes det hele er sat op. Her der står præcis, hvad det er, jeg skal bruge for at lave min shape, og her kan vi se mit skelet, hvordan det skal skrues op på væggen. Lad være med at være så sindssygt bange for at gå og kaste jer ud i det her projekt her, fordi at jeg kan finde ud af det. Jeg vil gætte på, at alle andre også kan finde ud af det. Jeg er ikke håndværker. På nogen måde. Du får skeletrammerne, de sættes ind på væggen, og så tager du et vatterpas, og så skal der 4 eller 3 skruer i. Og så finder jeg lige nogle ting. Fandt lige nogle ting her. Skal bare se her. Når den så er sat op på væggen, det her første skelet, så ser de her sådan her ud. Det er sådan nogle, du klikker ind i skelettet. Som I kan se, så er der sådan nogle sorte ledere, som sætter dem alle sammen sammen. Og dem sætter man simpelthen imellem skelettet, så man får det samme resultat alle steder, så de hænger lige præcis lige langt fra hinanden. Og så bygger du skelettet op. Det er sindssygt enkelt. 3 skruer skal der i hver skeletkasse, og det er jo bare at gå i gang fra en ende af. Sørg for, at de sidder i vatter. Få et vatterpas på. Der sidder sådan nogle 2 dutter, der går ud af, så man lige kan lægge vatterpasset på, så ved man, at lortet er i vatter. Helt perfekt. Super enkelt, faktisk. Her kan vi se... jeg skal lige vise jer højtalerkablerne. De ser sådan her ud. Bum. De fås i forskellige størrelser, alt efter hvor langt og hvor stor din shape skal være. Når du bestiller din shape, så sender du selvfølgelig dit design-ID til din BO-forhandler. Og så har han en plukliste, som han kan plukke alle varerne ud fra, så han ved, hvad det er for nogle ting, du skal bruge. Her kan vi se, at højtaleren, den hvor at højtaleren skal sidde, det er dem, der hedder A1, 2, 3 og 4. A, det er din amplifier, og så har vi kåren. Resten er damper. Og her, der kan I se, der er hele bestillingslisten med partnummer og hvor mange højtalerkabler, der skal bruges, og det ene og det andet og det tredje. Imellem hver tile, der er der lavet plads til, at man kan trække kabler og sådan nogle ting. Så for at gemme det hele, så sætter man sådan nogle her på, så løber kablerne faktisk inde bagved her, så man ikke kan se kablerne. Hvilket jo er super genialt, fordi så kan du ikke se, at der er nogle kabler i din shape. Det er virkelig, virkelig, virkelig et nemt projekt at gå i gang med. Den shape, der er bag på væggen her, da den var 6 tiles, der tog det mig 30-40 minutter, og så var den på væggen.
Ja, og så har jeg addet flere ting på, og jeg vil gætte på, at jeg alt i alt har brugt en time og 20 minutter, eller en time og 30 minutter på at sætte hele den shape op, der er her. Men jeg tænker, at vi skal til at tilføje den til appen. Så vi skal huske vores designidé, og vi skal huske, hvordan og hvorledes det er. Ja. Så det gør vi. Telefonen op, og så skal vi ellers i gang med at tilføje et nyt produkt. Og så er det jo altid spændende, om det virker, som forventet. Tilføjer produkt. Trådløse lydsystemer, Beosound Shape, det vælger vi her. Det, der er lidt ærgerligt, når man har en Beosound Shape, det er, at du ikke, den kan ikke vise et billede af din Beosound Shape. Den viser bare en tile af en lyserød Beosound Shape-tile, i stedet for at vise, hvordan din Beosound Shape rent faktisk ser ud. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Vi tilføjer navnet, den skal bare hedde Beosound Shape. Det er så fint. Og så går den i gang med at konfigurere servicene. Tilbage til det her, det samme med Beosound Core. Hvorfor har man en Beosound Core? Jeg gider ikke se den der plastik ting. Jeg vil gerne kunne sige, jamen, den er tilsluttet til til et par Beolab 6000, så vil jeg gerne have et par billeder eller et billede af Beolab 6000 i stedet for. Men sådan er det. Indtast dit designidé, spørger den så om. Designidéet har vi, det var YAR-LVU-TUR-5WU. Og læg nu mærke til, hvad der sker. Når jeg trykker næste nu, så går den simpelthen ud og henter designet, som jeg har tegnet inde i BO's app. Det synes jeg, det er I lige gået tanden videre, BO, i forhold til, hvad I kunne før. Det her, det er fandme fedt, altså. Og gør det da med alle jeres produkter. Sådan så, at når jeg køber et Beovision Harmony med træfront, så får jeg et design-ID, så jeg taster mit design-ID ind, så den ved, at det er en Harmony med træfront, eller det er en Eclipse i brass og sådan nogle ting. Det vil bare, jeg synes, det er federe. Så skal vi til at diagnostisere højtalerne. Den skal finde ud af, om de virker, om de er sat til, og det gør vi selvfølgelig. Så vi starter. Der kommer lyd ud af A1. Der kommer lyd ud af A2. Der kommer lyd ud af A3. Og der kommer lyd ud af A4. Det er jo perfekt. Fortsæt. Du har nu tilføjet din Beosound Shape. Færdig. Det var det. Vi går lige ind i Beosound Shape, og vi skal lige tjekke, at den har min fjernbetjening. Det har den. Jeg har jo haft den tilføjet før, så nu slettede jeg den, og nu kender den selvfølgelig det hele igen, og det er jo rigtig fint. Det var faktisk installationen af Beosound Shape. Utrolig enkelt faktisk, og en nem installation. Jeg kan bare sige, at det er et skræmmende produkt, når man bare ser det. Men når man ser de forskellige konstellationer, vi nu har set rundt omkring, og alle jer inde på Bang & Olufsen Teknisk Forum, når jeg ser jeres shapes rundt omkring i verden, altså jeg bliver fandme glad, fordi at det er et produkt, som er så suverænt fedt. Og jeg ved godt, at I er trætte af at høre på mig og knuse elske shape og det ene eller andet og tredje, men det er bare et fedt produkt. Og det er ikke særlig svært at komme i gang med. Det er ikke så skræmmende. Hvis man har pladsen til eller en væg, hvor man kunne hænge den op. Den kunne også være som baghøjtaler til et surround-system. Det kunne være fronthøjtaler, sidehøjtaler til et surround-system. Det ville jo være sindssygt fedt. Forestil jer en shape på hver side af sofaen og sådan noget. Det er jo fantastisk. Og ydermere, at man får akustisk treatment med ind i det her. Fordi at i de danske hjem, vi har hårde gulve, vi har hårde vægge. Det her med væg-til-væg-tæpper, det er slut. Jeg har været ude hos rigtig mange af jer, og der er stengulv overalt. Det er det værste, man kan få i en lydopsætning. Det er ikke super fedt, men her der gør det bare et eller andet. Her der har vi et produkt, som både giver god lyd, men også laver akustisk treatment til jeres produkter. Det er sindssygt fedt, og det er virkelig godt tænkt, Bang & Olufsen. Så jeg kan kun anbefale jer, gå ned til jeres lokale BO-butik, se en Beosound Shape, prøv den, leg med den. Den kan tilsluttes til jeres Beo Remote One, den kan tilsluttes til en Essence Remote, hvis I har sådan en. Den kan tilsluttes Google Home, så man kan snakke til den.
Jeg har sat en Google Home ovenover min kåre, så den sidder udenpå. Så jeg har indbygget en Google Home ind i den. Min Beosound Shape er blevet, det er ligesom blevet kernen i hele mit BO-produkt. Og det er faktisk meget underligt, at den er blevet det. Men det er den, jeg tænder, når jeg kommer ind fra arbejde. Det er den, jeg tænder, når jeg står op om morgenen. Og så tænder resten af systemet med også, når jeg går rundt lige så stille og beder om at få det rum til at spille med. Så alt i alt, så er det er faktisk blevet hele hovedproduktet i vores hjem. Min kone er sindssygt glad for den. Jeg er sindssygt glad for den. Lyden har fået et kæmpe nyk op, efter der er kommet to ekstra højtaler på. Så jeg vil anbefale jer, hvis I vil lytte sådan intensivt til den, så få fire højtaler på. Så får I også udvidelsen til Follow og til Band on the Wall. Det er alt i alt det er et fedt produkt. Jeg tror ikke, jeg har meget mere at sige herfra, andet end at jeg arbejder videre på at få vores BOTF-studie færdig, så vi har et sted, vi kan gå hen. Og ellers så håber jeg snart, at jeg har nogle nye produktvideoer. Vi skal blandt andet snart snakke om denne her. En iPad-holder, hvor vi skal snakke videre om vores Plex-server og sådan nogle ting, men det bliver et andet afsnit. Så lad os stoppe den her. Det var en lille hurtig video omkring Beosound Shape og mit take på, hvor nemt den egentlig er at sætte op. Så det var, hvad jeg havde herfra. Kan I have det rigtig godt derude. Vi ses. Hej.